Prøv. Sådan. Jeg hedder Karl. Hvor bor du henne? Jeg bor i Aarhus. Kan du huske, hvornår må du bor i? 211. Hvor går du i børnehave henne? Gammelgård. Er det sjovt? Har du nogen venner dernede? Der er mange venner. Hvad hedder de? Laust, Otto, Jeppe, Benjamin, Ida M. Og Jeppe, og Mustafa og Mohammed. Så er jeg færdig. Hvad hedder din mor og far? Søren, Stanne. Har du også nogle bedsteforældre? Jeg kan ikke engang huske. Farmor. Hvor bor farmor og far henne? Farmor bor i et gammelt hus. Hun bor i et skur. Bor hun ikke over i Ringsted? Ja, i et skur. Hvad med mormor og morfar? Hvor bor de henne? De bor i et gammelt skur. Har de ikke også kolonihavehus? Nej, kolonihavehus. Hvad kan du godt lide at lege med? Jeg elsker at lege slåskamp. Og jeg bliver altid vundet. Hvad kan du godt lide at spille med? Med dem. Nogle gange så låner jeg Nintendo'er. Og så kan jeg godt huske, at jeg spiller på fredag. På fredag. Der. Der taget jeg Hvad kan du godt lide at se fjernsyn? Indjago Nintendo's Disney Show. Hvad med Star Wars? Star Wars. Det kan jeg også lide. Star Wars kan jeg lide. Det kan jeg også lide at lege Wars. Jeg har altid også tutu. Hvad kan du godt lide at spise? Jeg elsker rismad og havregrød og yoghurt og mælk. Og vand. Hvad med pizza? Hvordan det er jo Mærkeligt. Jeg kan se det Kan ned. du ikke lide anden rismod? Og så pasta og chipsup. Og pølse. Og bacon. Hvor kan du godt lide at tage på ferie hen? Skønt nok. Afrika. Hvad med campingferie? Er det ikke dejligt? Skønt. Kan du huske, hvor vi var henne i går? Det var henne i går. I sommerhalland. Er det sjovt? Jeg er meget sjovt. Jeg var i det mega gode vand. Skal vi sige hej så? Hvad? Så sige hej, så slutter vi. Hej.